I går der startede jeg på det her fuglehus, som står over på bordet nu, og foden, som er her. Og meningen med det her er jo, at det hele det skal laves ud af genbrugsmaterialer, eller hvad der er nogen, der også kalder for skrællede materialer. Og til at starte med, så var det egentlig meget nemt, fordi det var bare at tage noget af alt det træ, som jeg har fundet sådan rundt omkring. Men nu er jeg så kommet til taget, og normalt så vil jeg tage sådan noget dækker tagplade som det her, men det går ikke, fordi det er noget, jeg har købt på et tidspunkt. Og så må jeg finde på noget andet, og så er jeg så heldig, at jeg har sådan nogle til at ligge her. Og det er sådan nogle tynde galvaniserede plader fra Palletanke af, som jeg kom forbi nogen af på et tidspunkt, som var på vej til at blive smidt ud. Og så spurgte jeg mig, jeg godt lige snuppe dem der, fordi dem kan jeg nok bruge til et eller andet. Og dem har jeg haft til at ligge i gud hvor længe, og de passer sådan sikkert lige næsten i mål til at lave det med. Og jeg synes nu altid, at sådan nogle af de der fuglehus med de der galvaniserede tage på, de har set lidt mærkeligt ud. Men jeg har sådan en idé til, hvordan der man kan lave det sådan, det kommer til at blive rigtig smart at se på. Og det vil jeg så prøve at få lavet en af de nærmeste dage. Og det er det for i dag.